sjovt, det er derfor dumt ikke at stemme. Hvem der stemmer, bestemmer. Hvem der sidder i FN i sidste ende og bestemmer. Hvem der sender i krig, og hvem der bliver hjemme. Så det handler både om dig og dine venner. Cruiser gennem dobbelt-A. Tag en by til nogle bræs, hvad så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Møder i paladset, de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Jeg spørger nogen tøn, så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Jeg møder nogle rakkers, de skal også ned og stemme. Alle brokker sig, og det gør jeg fucking op. Og op og Christiansborg, gone for nok et for, men ikke for jockey, så du kunne stemme, hvis du gad. Jo, det er fame for flad. Hey, er der ingen hjemme eller hvad? Det er os, der sender navn på den, som er på posten. Stemmekortet kommer med posten, så er det bare ned og sætte krydser. Krydse fingre for dem, du holder med, bliver vandt lysets vind. Cruiser gennem dobbelt-A. Tag en by til nogle bræs, hvad så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Møder i paladset, de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Jeg spørger nogen tøn, så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Jeg møder nogle rakkers, de skal også ned og stemme. Der er ikke noget, du vil forandre mig. De stemmer lige så meget værd som alle andres mig. Der er op til flere ting, som min regering. Jeg vil ændre, skære ned på venstre. Forum med hans unge løver. Uden tænder, uden kløer. Jeg er det virkelig det, de unge køber. Og vi kan sende dem og bliver Kjærsgaard hjem. Tag op en sur pres på 70 år hjem. Farvel, så hjem. Det bliver ordentligt grav, man. For når vi stemmer på den gode, tager du samtidig afslag. For Anders Fogh siger sig, han er ikke min statsminister. Bitch, han sidder ned, når han tisser. Motherfucker. Cruiser gennem dobbelt-A. Tag en by til nogle bræs, hvad så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Møder i paladset, de skal også ned og stemme. Cruiser gennem dobbelt-A. Jeg spørger nogen tøn, så de skal også ned og stemme. Cruiser gennem Min by er svær at kende for. Venstre prøver på at ændre alt og skibe det er ved at kændre. Folk i Aarhus kan vise hvad de synes om Louisegade. Ved at sætte hen og hendes kumpaner på porten. Og håb de nye husker hvor de fik supporten. SF lister af og de radikale.